op af jorden. Så mærkede den, at der faldt en sort klump ned. Og hvad skete der så, Bille? Og det var en hundelort. En gang var muldvarp gik af, rådte op, serien solen stod op, snehælder der noget. En gang var den var brun og så til lignede var en pølse. Er det dig? Har lort på mit hoved, spurgte han hesten. Ikke lort. Plump, plump. Det er tykke hestepærer. Er det dig? Har lort på mit hoved, spurgte han konen. Nej, det er ikke mig. Jeg lå sådan plump, plump. Og det er tykke hestepærer. Nej, kohestepærer. Og det var slagterhunden. Den skiderik. Var det slagterhunden, den skiderik? Ja, Hvad havde den gjort? den har gjort noget lort på muldvarpens hoved. Ja. Hvad gjorde muldvarpen så? Den lavede lort på hans hoved, og den var sindssygt lille. Og den skar koden i jorden og så igen. Slut. Slut. Snip, Sådan. snip, snap, snude, så er den historie ude. Er det sådan? Ja. Nu skal jeg skrive det her. Muldvarpen har været med at lure på hans hoved. På en